Vi kommer aldrig udenom, at der er op- og nedture i vores liv. Når uheldet det er ude, og man har det rigtig dårligt, så har man behov for at kunne søge hjælp med det samme. Hvad vil kunne hjælpe os i vores hverdag til, at vi kunne få det en lille smule bedre? Velkommen til præsentationen af Ungejuryens anbefalinger. Vi er med på et pressemøde på Odense Rådhus en mandag eftermiddag. En såkaldt ungejury med formand Marie Holt Hermansen i spidsen præsenterer deres anbefalinger til, hvordan man kan højne den mentale trivsel for odenseanske børn og unge. Det har også bare handlet om den sådan grundlæggende følelse af ensomhed, som der er rigtig mange, der går rundt med. Og vi kan jo ikke løse alle problemerne, men vi kan løse nogle af problemerne, og det er jo det, vi så prøver at komme med nogle konkrete forslag til, hvad vil kunne hjælpe os i vores hverdag. Det er svært at være ung i dag. Noget, der afspejles i en stigende mistrivsel, som ses blandt de yngste generationer. Et stort og stødt stigende antal børn og unge går rundt og føler sig triste, ensomme og utilstrækkelige. Jeg tror, den kommer til udtryk på mange forskellige måder. Vi ser jo en stigning af diagnoser blandt unge. Det er jo i de aller yderste tilfælde. Vi ser flere unge, der trækker sig fra foreningslivet, som der laver skolevævning, fordi de ikke har overskud til at deltage aktivt i deres hverdag. Men vi ser også bare rigtig mange ensomme unge, som der selvom de har venner og tager til fester og indgår i fællesskaber, stadigvæk føler sig alene og stadigvæk føler, at der er en facade mellem dem og de mennesker, de er aller tættest med. Og det synes jeg er et symptom på, at der er noget rigtig, rigtig galt, hvis vi ikke kan finde ud af indgå i de her nære relationer, uden at vi føler os dømt. Er det også noget, du har set i din egen vennekreds, eller der, hvor du sådan færdes, de her ting, du taler om her? Jeg tror, det er klart, at der er rigtig mange unge, som oplever det i ens vennekreds, og jeg tror ikke, man kan komme udenom, at man oplever, at dig og dine jævnaldrende har det svært, og det kan jeg da også godt mærke på min egen vennekreds. Og det er klart, det mærker man, fordi det er ligesom et tæppe, som der ligger over os alle sammen, at vi har det svært. I Odense har der det sidste halve års tid været fokus på mistrivsel blandt børn og unge. Politikerne har haft en løbende samtale med både borgere og eksperter. Og vigtigst af alt, dem det hele handler om, de unge, som blandt andet har været repræsenteret i Ungejuryen, der består af 21 repræsentativt udvalgte odenseanske unge, der sammen har udarbejdet en række anbefalinger til politikerne, som de kan tage med sig i de kommende budgetforhandlinger. Vi har brugt et halvt år på at holde lidt igen med at sige, hvor skal vi hen politisk, men prøve at lytte til byen igennem de demokratiske samtaler, vi har haft med unge og med eksperter og med brugere, og nu her med ungejuryen, som har givet deres anbefalinger. Og det gør, at nu begynder jeg i hvert fald at have et billede af, hvordan er det, at odenseanerne og eksperterne ser på den her problemstilling. Og det er jo et godt grundlag at kunne begynde at tage de politiske drøftelser ovenpå. Så på den måde så kan man sige, at vi ikke bare skyndt os at løbe ud af den politiske landevej, vi har faktisk givet lidt tid til politisk eftertænksomhed, og det tror jeg har været en god investering. Det oplever jeg i hvert fald selv, det her med. Vi skal passe på med, at vi ikke bygger et samfund op, hvor den enkelte hele tiden skal performe sig selv som sådan et kompetenceudviklingsmateriale, hvor vi kræver sådan nogle utrolige ting som motivation og passion og fleksibilitet i alle livets forhold. Jeg ser bare enormt meget i min omgangskreds og mærker det selv, at vi simpelthen har det skidt i min generation. Arbejdet med, hvordan trivslen blandt byens børn og unge kan højnes, har blandt andet foregået rundt omkring på uddannelsesinstitutionerne, hvor flere politikere har været på besøg. Og så har byens borgere også været inviteret ind til en fælles samtale om mistrivsel. Bagsiden af det er jo, at uanset hvor gode vi er som mennesker, så er vi utilstrækkelige. Billederne her fra Odense Koncerthus lørdag eftermiddag den 10. september, hvor der blandt andet var et oplæg ved professor og psykolog Svend Brinkmann, der gav en række perspektiver og mulige forklaringer på, hvorfor mistrivsel blandt danske børn og unge er rekordhøj. Og her var det særligt præstationssamfundet, der kom under lup. Det, der er farligt, det er, når det er en selv, man skal præstere. Når det ikke er noget, man gør, færdigheder, man erhverver sig osv., men når det er mig, der er det, jeg skal præstere, udvikle, optimere. Og ikke bare i dag eller i morgen, men resten af mit liv. Det er det, unge mennesker kan se foran sig. Og
Jeg tror, der er rigtig mange forventninger til os som unge. Vi bliver målt og varet og dømt fra alle sider. Når vi kommer hjem, så er det de sociale medier, der vi bliver vurderet med tal over i skolen. Og jeg tror, at det gør, at man hele tiden er meget opmærksom på sig selv. Vi er hele tiden meget opmærksom på alle de ting, vi skal nå. Og man må aldrig rigtig tage sig en pause. Der er fremdriftsreformer, som der sender os igennem uddannelsessystemet. Og det tror jeg, det kan man mærke som ung. Man kan simpelthen mærke, når man kommer gående ned ad gaden, at der er et ekstra pres på, at nu skal man skynde sig videre, så man kan løse alle verdens udfordringer, så man kan være ligesom sidemakkerne og se lige så perfekt ud som hende på Instagram. Der er næsten ikke noget sted, vi som unge ikke skal præstere eller leve op til en eller anden problem. Sagde Maria Holt fra Ungejuryen, der i deres anbefalinger til lokale handlinger blandt andet fremhævede et behov for, at der i skolen også er undervisning i dannelse og håndtering af livet. Jamen, dannelse er jo den måde, vi er med hinanden på. Jeg tror, det bliver svært og svært at navigere. Der er rigtig mange indtryk fra sociale medier, og fra rapporter og fra politikere om, hvad vi skal mene og synes, og hvad for et moralsk kompas, vi skal orientere os efter. Og det er mega svært at finde ud af, hvor skal man vende sig hen, når man skal træffe svære beslutninger. Og den dannelse med, hvordan er jeg i mig selv, når ting bliver svært, og hvordan står jeg ved, den jeg er, den har vi behov for en hjælpende hånd til. Jeg kan godt lide at sige, at fællesskab er en færdighed. Det er noget, man skal lære. Det er ikke noget, vi bare ved. Og det tror jeg, man som voksen skal være meget opmærksom på. At dit unge menneske er ikke lige så god til at være venner med nogen, som du er, for de har ikke lært det endnu. I Østeuropa, der står der i hvert fald, at det kun var godsejerne og adelen, der blev rigere og stærkere. I den seneste såkaldte nationale sundhedsprofil fra 2021, udarbejdet af Sundhedsstyrelsen, svarer over halvdelen af de unge kvinder, at de føler sig stressede. Og hver tredje unge kvinde og hver femte unge mand mellem 16 og 24 år, svarer, at de har et dårligt mentalt helbred. Og svaret på, hvorfor både børn og unge har det så skidt, er langt fra enkelt. Hvorfor er det, vores børn og unge har det sådan her? Hvorfor er det blevet et succeskriterie at have stress? Det er blevet sådan en, jamen så har jeg travlt, så lykkes jeg. Men ifølge PPR-psykolog Tori Ladegaard, der også deltog i lørdagens paneldebat, kan en del af forklaringen findes i de rammer, børn og unge indgår i, fra de helt små. Jeg tænker, det er jo et enormt stort spørgsmål og komplekst spørgsmål at svare på, og jeg tror ikke, at vi skal sige enten det ene eller det andet, men det vi ved, det er vigtigheden af børns tilknytning og tidlig tilknytning er også en rigtig stor forudsætning for, hvordan deres trivsel fremadrettet bliver. Så det er stadig rigtig vigtigt, fordi det er også noget af det, der kan gøre dem mere robuste ind i den virkelighed, de har. Når det så er sagt, så er det også rigtig vigtigt, at vi ikke bare tænker, at børn skal være mere robuste, de skal kunne holde sig noget mere. Vi bliver nødt til at kigge på de strukturer, de vilkår, som børn og unge mennesker har deres hverdag i dag. Nærvær og trygge fællesskaber er enormt vigtige for børn og unge at være en del af. Sagde Tori Ladegaard, der var en af mere end 1000 psykologer, der for nylig sendte et åbent brev til regeringen og Folketinget om, at den alarmerende stigende mistrivsel bør forebygges med tidlige indsatser, der også handler om bedre normeringer i dagtilbud og mindre klassekvotienter i folkeskolen. Tidlig indsats, fokus på, at de voksne fagpersoner og forældre for den sags skyld har tid til at være nærværende sammen med deres børn og unge mennesker, at der er tid til at have fokus på fællesskabet, og der er også plads til at være forskellige. Børn og unge er ikke ens, og det skal vi heller ikke forvente, de skal være. Altså, jeg kunne ønske mig, at vi kiggede på det, ikke kun fra en kommune, men også fra en stat, fordi at der er jo også noget, der handler om, hvorfor vores børn overhovedet går så meget i dagtilbud. Det er nemlig, fordi deres forældre arbejder rigtig meget. Danske småbørnsforældre er jo nogle af dem, der arbejder allermest i Europa. Så det kunne man jo også vælge at lave om på. Man kunne også vælge at sige, skal vores børn overhovedet være så mange timer i et dagtilbud? Fordi hvis de ikke skal det, så behøver vi måske heller ikke så mange pædagoger. Og så kunne de, så ville normeringen jo blive bedre, hvis ikke der var så mange børn hele tiden. Så det, jeg håber, vi kan have en samtale om, det er, hvordan vi bliver i stand til at give de unge et liv, som er deres eget. Sagde den radikale børn- og ungerådkvinde Susanne Crawley, der også ser muligheder i at afskaffe karakterer i folkeskolen. Det med præstationskulturen og det høje tempo i samfundet, det er jeg fuldstændig enig i. Og en af de ting, man kunne gøre i Odense Kommune, det er jo måske at se på karaktererne i vores folkeskoler.
Det behøver ikke at koste rigtig, rigtig mange penge, og det kunne måske fuldstændig ændre på den måde, man går i skole på, og egentlig bringe os tilbage til det formål, der er ved skolen, nemlig at man skal blive dygtig, og man skal blive dygtig til at være i fællesskab, og man skal blive et dannet og reflekteret menneske. Selv kan jeg ikke huske en tid, hvor jeg ikke har lidt depression, eller haft et svært temperament, og været haft en overflod af bekymring eller håbløshed. Mistrivsel blandt børn og unge har nu været et kendt fænomen igennem en årrække. Klippene her fra 2016, hvor Erhvervsskolernes Elevorganisation, sammen med en række politiske ungdomsorganisationer, demonstrerede for gratis psykologhjælp i Odense Kommune. Hun droppede skolen, hun droppede alt. Fællesskab i sociale arenaer og droppede både samvær med venner og familie. Og selvom at vi gjorde alt for ligesom at få hende op på land igen, så nyttede det her altså ikke noget før, at der kom nogle psykologer og ydede førstehjælp på hende. Baggrunden var, at Psykiatrifonden i en rapport fra 2015 havde påvist af psykiske problemer. På det tidspunkt var årsag til 66% af frafaldet på ungdomsuddannelserne. Kim, han er en af de dygtigste maskinarbejdere, jeg nogensinde har mødt. Kim er en af de fagligst dygtige, fagligst stolteste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Men i dag, så stoppede Kim med at komme i skole. Kim havde fået en depression, og ingen var der til at hjælpe ham. Gratis psykolog, ja nu! Gratis psykolog, ja nu! Det synes vi er utasko! Det er psykologteam i Odense Kommune, det er Lene Hågaard Jensen. Odense Kommune indførte gratis psykologhjælp til unge i 2017. Det er hårdt. Jamen, det er det. Mig, der er det i stedet for at lære mig selv at kende. Og da der samtidig er en lang række frivillige tilbud til unge, der mistrives. Da jeg kom herop i starten, det var første gang, jeg rent faktisk oplevede et rum, hvor jeg bare kunne smide masken og blev opmærksom på, hvor meget den fyldte. Klippet her fra samtalegrupper for unge i ungdomshuset. Så er en anbefaling fra ungdomsjurien, at der kommer en koordinator, der kan formidle viden og råd om de mange tilbud. Andre prioriterede anbefalinger fra de unge handler om at bygge bro imellem skole og fritids- og foreningsliv. Og så er det førnævnte forslag om undervisning i dannelse og håndtering af livet. Hvorfor er det, at det er så vigtigt at have fokus på de her fællesskaber, altså også fra politikernes side? Fællesskab er en vildt bærende ting, hvor man føler, at man er nødvendig, også selvom man ikke præsterer godt i sit skolearbejde eller i sit fritidsliv. Jeg tror, det er mega vigtigt, at man har nogle steder, hvor man kan være, uden at man skal give noget, hvor der ikke er nogen, der kræver noget af dig, men hvor der er et frirum, hvor du bare kan være dig, som den du er. Okay, og så bare lige her til sidst, fordi I har jo kommet med en lang række anbefalinger, også lidt i prioriteret rækkefølge. Men altså, hvad håber du og tror du på, at der sker nu? Fordi det er jo ikke sikkert, at politikerne kan tage alle de her anbefalinger med videre. For det første, så synes jeg, at der har været en kæmpe opbakning fra politikerne. Jeg har en følelse af, at det her det er noget, som vi er mange, der tager seriøst, og det er noget, der er en enighed om, at det her det skal vi gøre. Så jeg er vildt fortrøstningsfuld over for, at der kommer noget ud af det her. Jeg håber, at de kigger på det og også læser lidt ind bag ved anbefalingerne, og ikke bare ser en overskrift, men ser, hvad er det egentlig for et problem, vi prøver at løse med det her. Og så er de jo velkomne til selv at komme med deres forslag til løsninger, også i samspil med nogle af vores. Men jeg håber, at det giver et bedre indtryk af, hvad er det, vi som unge går og døjer med. Et flertal af byrådets partier har allerede nu lovet at præsentere et politisk forståelsespapir, der skal tages med i de kommende budgetforhandlinger, der plejer at falde på plads inden udgangen af september. Vi har mulighed for at kunne gøre noget inden for de fleste anbefalinger. Det er ikke sikkert, at vi kan nå at gøre alt lige i år et, fordi noget af det kræver også noget økonomi. Men der er nogle helt elementære ting, som vi har hørt rigtig mange steder. Det er, at de omkring 30 tilbud, vi faktisk har målrettet gruppen af børn og unge, dem har målgruppen utrolig svært ved at finde frem til rettidigt. Der har hørt utallige historier om, at man opdager den mulighed for hjælp alt for sent, fordi man ikke vidste, den var der, eller forældre eller uddannelsen ikke vidste, den var der. Og der har vi i hvert fald et ansvar for at sikre en bedre koordinering og strategisk koordinering af vores indsatser, og også gøre det i samarbejde med uddannelsessteder og foreninger og andre ude i byen, som arbejder på det her område. Vi har lovet, at vi vil tage alle de her anbefalinger med ind i det politiske maskinrum og give dem en chance.